Denne video er for dig, der køber varer og ydelser til din virksomhed fra lande uden for EU, f.eks. Norge, Kina eller Storbritannien. Vi tager udgangspunkt i køb af varer, da det er her, det især er anderledes i forhold til køb i Danmark. Hvordan reglerne er for køb af ydelser, kommer vi kort ind på til sidst i videoen. Lad os præsentere dig for Anna. Anna har sin egen butik, hvor hun sælger brugskunst og delikatesser, og hun har fundet nogle lækre varer hos en forhandler i England. Da England ligger uden for EU, er der især 3 ting, Anna skal være opmærksom på, når hun handler. Annas virksomhed skal registreres som importør. Der må ikke være moms på fakturaen, og Anna skal indberette moms 2 steder i sig selv erhverv. Når Anna køber varer i England, har hun pligt til at registrere sin virksomhed som importør. Så inden hun begynder at købe ind, går hun på virk.dk under Ændre virksomhed og Start selvbetjening. Samtidig registrerer hun også virksomheden som eksportør, så hun kan sende varer retur, hvis hun får brug for det. Med importørregistreringen på plads, er Anna nu klar til at købe varer i England, og hun tager fat i en speditør, som kan hjælpe hende med det praktiske. Anna skal også huske, at der ikke må være moms på fakturaen, og i starten af marts måned bestiller hun varer for 1600 britiske pund. Anna tjekker, at fakturaen for England er uden moms. Det er vigtigt. Man skal nemlig selv beregne dansk moms af varerne. Anna omregner købet til danske kroner. Med en kurs på 8,75 bliver det 14.000 kroner. Hun bogfører købet i sit regnskab som køb af varer uden for EU. Købet betales senere, så hun noterer det som et kreditkøb i sit bogføringsprogram. Efter en uges tid ankommer varerne til Danmark, og Annas speditør hjælper hende med at lave en importangivelse. Det er et dokument med oplysninger, som Toldstyrelsen bruger til at udregne told og importmoms. Først når Toldstyrelsen har frigivet varerne, får Anna dem udleveret. Hver måned bliver told- og momsbeløbet samlet i en oversigt, som hedder en importspecifikation. Importspecifikationen for marts måned er klar i starten af april, så der henter Anna den i sig selv erhverv. Vælger told og importspecifikationer og klikker på vis for at se den nyeste. I bunden står momsbeløbet, som i vores eksempel er 25% af 14.000 kroner. Det svarer til 3.500 kroner. Anna tjekker, om det stemmer med det beløb, der også er bogført på kontoen moms af varekøb fra udlandet. Hvis ikke, laver hun en korrektion i sit bogføringsprogram, så det stemmer med det, der står i importspecifikationen. Den sidste ting er, at Anna skal huske at indberette moms 2 steder, så hun logger på sig selv erhverv. Her klikker hun på moms, så vælger hun momsindberetning og indberet moms. Til sidst klikker hun på perioden, og så er hun klar. Hun kigger i sin bogføring for at finde de tal, hun skal bruge. Hun starter med at skrive salgsmoms, som i eksemplet her er på 40.000 kroner. Derefter skriver hun sin købsmoms, som dækker moms af køb hos danske virksomheder, og de 3.500 kroner af købet i England. I vores eksempel er det 25.000 kroner i alt. De 3.500 kroner skal indberettes endnu et sted, nemlig i feltet moms af varekøb i udlandet. Så altså, når Anna handler i udlandet, skal hun indberette importmomsen 2 steder på momsangivelsen i sig selv erhverv. Rubrik A-varer skal kun udfyldes, hvis man har købt varer inden for EU. Det har Anna ikke gjort, og derfor skriver hun 0. Nu har hun udfyldt rubrikkerne, og hun trykker på godkend. Hun får en kvittering, hvor hun kan se, at hun skal betale 18.500 kroner. Selve betalingen er nem, for Anna er tilmeldt leverandørservice. Når hun har godkendt sin betaling, bliver pengene automatisk overført fra virksomhedens konto til Skattestyrelsen på betalingsdagen. Sådan, det var det om varerne. Det kunne også tænkes, at Anna ville købe ydelser uden for EU. En ydelse er typisk en service. For eksempel, hvis man får hjælp hos en revisor eller får designet en hjemmeside hos et bureau.
Hvad tror du, Anna skal gøre, hvis hun køber ydelser uden for EU? 1. Skal hun importørregistreres? 2. Skal fakturaen være uden moms? 3. Skal der indsendes importangivelse? 4. Skal der indberettes moms 2 steder i Tagssel Erhverv? Du får lige lidt tid til at tænke over svarene. Det rigtige svar er 2 og 4. Anna skal stadig sørge for, at fakturaen er uden moms. Hun skal nemlig selv beregne momsen, som er 25% af prisen. Hun skal også indberette moms af ydelsen 2 steder i Tagssel Erhverv. Til gengæld behøver hun ikke at være importørregistreret, og hun skal heller ikke indsende en importangivelse. Det er altså lettere at købe ydelser end varer. Vi ved godt, der er mange ting at holde styr på, men det vigtigste, du skal huske, er 1. Hvis du kun vil købe ydelser, er det nok, du er momsregistreret. Du beregner selv momsen af købet. Men hvis du vil købe varer, skal du være importørregistreret, før du går i gang. 2. Du skal sørge for, at der ikke står moms på fakturaen. Hvis din udenlandske leverandør har skrevet moms på fakturaen, kan du ikke selv trække den fra på din momsangivelse. Du skal i stedet bede om en ny faktura uden moms. 3. Du skal indberette moms 2 steder på din momsangivelse i Tagssel Erhverv. Altid i feltet købsmoms. Og afhængigt af, om det er varer eller ydelser, du har købt, skal du også indberette felterne moms af varekøb i udlandet eller moms af ydelseskøb i udlandet. Nu ved du lidt om, hvad der kræves, når du skal købe varer og ydelser i lande uden for EU. Har du brug for mere viden, kan du gå på Toldstyrelsens hjemmeside og læse om import og om moms på skat.dk/momsudland. Tjek også skat.dk/punktafgifter, da du måske skal registreres for afgift af dine varer. Skat er ikke enkelt, det er derfor vi er her.